Hej, det er Michael fra Hot Rod TV. I dag der skal vi kigge lidt nærmere på det her vidunder. I 1970 der fik Chevrolet og deres designer en genial idé. De kunne godt tænke sig at bygge en bil, som appellerede til luksus, og ikke mindst var en todørs hardtop coupé. Derfor så begyndte de at producere Monte Carlo-serien. En bil, som har været produceret i 30 år og kommet i rigtig mange forskellige variationer. Og i 1974 der udkom den her type bil i 180.000 eksemplarer. Der findes ikke særlig mange af dem, samlere elsker den, og den her, den har du faktisk mulighed for at købe. Her der får du virkelig en bil i original unik stand. Hvid hardtop, fantastisk flot i kromen, brun orange i farven og den her mega fede pinstriping ned ad siden. Nye Reidler-fælge, kæmpe bagagerum og en 3,5 V8 motor. Jeg synes vi skal prøve at køre en tur, så du kan høre hvordan den er at køre i. Nu er vi kommet ud og køre i den her fantastiske bil. Og noget jeg synes der er rigtig fedt, det er at den er så støjsvag herinde i kabinen. Er du afsted hele familien, så kan man sidde og snakke sammen på trods af at det er en V8 motor. Og har du det ligesom mig, du gerne vil høre musik når du er ude og køre bil, så har du altså også mulighed for det uden at du skal knalde radioen fuldstændig op. Det er en bil der står fuldstændig originalt indeni. Der er vinylindtræk, der er seler hele vejen rundt, der er det originale gulv, original radio, original rat. Derudover, i og med at det er en forholdsvis ny bil fra 74, så er der altså også servostyring og airconditioning. Vigtigst af alt for mig, som ikke har hænderne skruet rigtigt på, men egentlig bare har lyst til at køre en tur i den her dejlige amerikanerbil, det er, at jeg ikke behøver at tænke på, at jeg skal gå og skrue hele tiden. Jeg kan sætte mig ud i bilen om morgenen, dreje nøglen og starte den, og det er altså en kæmpe tryghed for mig. Personligt, der synes jeg, at det her det er en bil, der appellerer til førstegangskøberen. En førstegangskøber, der måske altid har haft en drøm om at få en amerikanerbil, men måske ikke har tankerne om at skal gå og skrue i bilen hele tiden. Her der får du altså en bil, som virker upåklagelig, nyserviceret og vigtigst af alt i original unik stand. Kunne du tænke dig at vide mere om den her bil? Så tag og hop ind på www.usgaragebredericia.dk og læs den fulde udstyrsliste. Og vigtigst af alt, måske er det dig, der kommer til at køre rundt i den her fantastiske bil. Mit navn er Michael, og tusind tak, fordi du så med.